Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag laver vi episode 2 af Minecraft One-Block-serien. Det her har jeg glædet mig til, og som I kan se, har jeg lavet nogle lidt ændringer og fået udforsket 2 øer mere. Og fået sat nogle plantager op, fanget en masse dyr, og det ser godt ud. Så I får den herfra. Så laver jeg en lille backstory. Jeg var derinde anden gang, udforsket, fanget en masse dyr, gjorde mit hegn større. Gik jeg derhen, var så heldig, at jeg så får diamond tools, fordi der var en masse diamanter og alt muligt derinde. Masser af jern, og det er mega lækkert. Og det minder mig om, jeg skal lige lave en spand. Bum. Hov. Og den der. Nu når jeg ikke kan finde ud af at lave hegn, men jeg kan finde ud af at lave en spand, det er det mindste noget. Men i dag, så tænker jeg, at vi skal have udforsket den sidste ø her om bagved mig. Jeg tror, det kunne være fedt. Den der, lige bag mig. Det ligner, der er et eller andet derhenne. Kan I se det? Lige der. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tænker, at det er noget, vi skal have udforsket. I dag, i hvert fald. Men jeg tænker, er der nogen af dem her, der er vokset færdige? Den var i hvert fald. Den også, det ved jeg ikke. Det var den. Skal vi lige plante? Jeg mangler lige at lave en hø. Så er det godt, jeg har... Nej, det er 2 diamonds, man skal bruge til det. Så må jeg vel hellere derhen og mine nogle diamonds. Mine er bare lige 1 diamond, så kan jeg lave en hø. Og den der. Det var 1 diamond. Og så skal vi bare tilbage. Og alt det dirt, som var sidste, har jeg lavet om til 3. Det synes jeg også var en meget fed idé. Fordi at hvis du tager noget træ, og så laver en streg, så laver du dem til slabs. Du får mange flere af dem, og det er meget billigere på træ. Og det er det, jeg har lavet mit gulv ud af. Hvis I kan se. I kan se en rigtig blok, og så en slab. Der var jeg lige ved at falde ud over igen. Nå ja, vi skal have lavet en hø. Der. Hov. Der. Dem skal jeg faktisk bruge også igen. Fordi jeg skal også lave en... Jeg tænker også, vi skal lave en... hvad hedder det? En saks. Sådan en, der klipper fårene. Lad jeg også lige lave den der. Sådan der. Så er der rødbæger, du. Den er ikke vokset helt færdig, kan jeg se. Der er lamaer. Hvad siger du til, at jeg lige har dræbt din ven, hva'? Hold da, Magle. Du har en stor næse, du har. Nå, lige meget. Det var ikke mig. Det var den selv, der hoppede. Det synes jeg. Jeg synes, den hoppede selv. Så det lavede vi, som om ikke skete det der. Nå, lad os komme hen til øen. Jeg synes, det er en god idé at gøre det nu. Laver vi lige 60 af dem. Så er de sidste tilbage, lægger dem ind i kisten. Nå, jeg har lige fået sorteret i dem. Så her har vi 3. Her har vi 3 ting. Og jeg har lavet nogle... Jeg har været inde på den der ø. Fordi den havde nemlig skinner. Så jeg tog skinnerne derfra. Fordi jeg er seriøst så doven. Ikke gider gå. Så jeg tænker at lave nogle... hvor den bare kører mig frem og tilbage. Fordi det er nemlig meget hurtigere. Så doven er jeg nemlig. Nå. Vi skal have noget vand også. Der er ikke noget vand derhen. Så jeg går lige herhen og tager noget vand. Og så bygger vi derhen bagefter. Hvad?
Så I lige det der æg, jeg lige kastede? What? Hvor mange kyllinger kom der lige ud af det æg? What the? 3 kyllinger? Nej, der er flere. Ha? Hvor mange kyllinger er der lige? Sådan 1, 2. Hvor mange kyllinger er der lige? 1, 2, 3. What? Ha? Så I lige, hvor mange kyllinger der var? What the? Hvordan kan jeg skal ud herfra? Væk, gris. Det har jeg aldrig nogensinde prøvet før. At der var så mange... De er inde i den samme kyllingerne. Prøv at se, hvis jeg slår den der... Hvad hvis jeg slår dig? Kan jeg ikke slå dig? Har jeg ikke et eller andet... Men lige hvad? Kaster jeg lige vand ned? Oh crap. Oh my god. Men... Hvis jeg... Nej, kylling! Løb den lige tilbage ud, og så ind og så tilbage ud. Så jeg slår dig. Der er ikke flere end dig, okay. Ryk dig! Hvem er det, der har flere kyllinger inde i sig? Dig? Hvorfor? Okay, jeg skal lige have et eller andet frø, et eller andet. Den der, den tager jeg bare lige fra. Du havde ikke. Og du har heller ikke. Hvorfor kom der så mange kyllinger ud? Ikke et æg. Giv 1, 2, 3, 4. Det var et æg. Okay, det er bare mærkeligt. Jeg skal vel også til at sove nu, så... Og så... Nå nej, jeg mister alle mine ting nu. Nu laver jeg altså bare lige nogle iron ting. Nogle iron tools. Og jeg vil faktisk også gerne lige give et kæmpe stort shoutout ud til en dreng, jeg kender. Han hedder Magne. Han er den bedste i hele verden. Kæmpe shoutout ud til Magne. Så fik jeg lavet mine tools, og nu har jeg dobbelt af dem. Så hvis jeg mister dem igen, hvad er det? Wow. Jeg har faktisk våben deri jo. Det er jo også klogt. Men nu er jeg ekstra våben, så. Og den der. Øj, der var et æg, der var en kylling, der lagde et æg der. Skal vi se, om jeg får nogle kyllinger ud af det æg. Det gør jeg ikke. Okay, så nu tager vi hen til den der ø. Jeg mistede bare lige alle mine blocks. Det er jo også mega fedt, var. Og den der. Så fik vi lavet nye blocks. Og jeg tænker, at vi... Og jeg tænker, at vi laver vejen bag min seng. Og den der. Sådan der. Så vender jeg tilbage, når jeg er derhen. Bum! Så ramte jeg væk. En kiste. En kiste til. Hvad er det der? Hvad? Fakkelblomster. Hvad er det? Jeg har aldrig hørt, hvad en fakkelblomst er. Mursten.
Jeg tager bare lige kisten med, bare fordi jeg kan. Nå, op til den her kiste. Der er kaktusser. Et gedehorn. Ja, en svampestuvning. Ej, jeg skal også lave svampestuvning, det er rigtigt. Der er så mange ting, jeg skal lave. Wow, au. Det her gedehorn, det skal jeg lige prøve. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Ej, det er fedt, det her gedehorn. Det kan jeg godt lide. Den der tager jeg lige med mig. Skilte. Det kan jeg også. En lanterne. Hvad i al... trapdoors. Wow. Er der flere kister? Fordi... er du klar? Jeg elsker det her horn. Det ser ikke ud til, at der er flere kister. Au. Hvorfor gør jeg overhovedet det her? Nå. Hvor skal vi hen bagefter? Okay. I den her video, skriv lige ned i kommentaren, hvilke for nogle øer vi skal hen til. Vi har Jungleøen, Lavaøen, den nummer 2 gode ø, nummer 2 Jungleø, Isø, og nummer 2 Desertø, derhen, og Krystalø. Det tror jeg, er det ikke det, der er? Jo. Okay. Vælg en af de øer, hvor jeg skal hen. I får lov til at vælge. Wow. Der var jeg lige ved at falde. Så har jeg til alle døre. Whoop. Luk for den dør. Okay. Skal vi prøve det her nu? Jeg lægger lige min skovl ind i kisten. Sådan der. Nå ja, hvad er det her for nogle falkeblomster? Gedehornet ligger også lige inde i. Det ligger bare lige her. Sådan der. Og mad, der har vi stew. Og der har vi guld og jern. Ej, det brænder jeg altså lige. Du. Sådan der. Brænd dem med de der. Kan man brænde dem her? Nej, okay. Okay. Nu ved jeg, hvad man kan brænde, og hvad man ikke kan brænde. Skilte, der. Lanterne. Lad os bare stille den der. Kister. Stil en kiste der. Og en kiste der. Sådan der. Hov. Og så sætter vi lige skilt på en af dem. Sådan der. Så finder vi ud af, hvad det der det kan være. Og jeg vil gerne have noget mad nu. Sådan der. Måske også lige sådan lidt her mirakelbær. Er det ikke det, der hedder? Jo, et mirakelbær. Nu har vi en skål. Den kan vi sætte herind. Bum. Og der har vi mursten. Okay. Nu tror jeg, at jeg kan. Nej.
Dem kan vi sætte der, og dem kan vi sætte der. Den her, den skal være... lå der ikke lige et æg? Jo, der. Det var ikke meningen. Sådan der. Det kan vi sætte... Det kan vi sætte der. Sådan der. Det er bare en væg af kister. Nå, ind til ægget. Nå, ikke noget. Det var uheldigt. Overvej lige, hvor mange kyllinger jeg lige fik af det der æg. Høj. Det vil blive nat. Så skal jeg nok ikke så til at sove. Men skriv ned i kommentaren, hvilken ø vi skal på næst. Nå, lad os komme i gang med de der skinner. Okay, jeg prøver lige på en rute, og så skal jeg vise jer det bagefter, efter jeg har prøvet. Okay, det er sådan her, det ser ud. Jeg tror, jeg ved, hvordan jeg gør. Vi skal bare lige have noget iron til at lave en minecart. Hvor mange veje har vi? 4. 4 minecarts. Så sætter man en i en kisten. Jeg tænker, at... ja. Men lad os lige tage dem ud. Så sætter man den her. Så... ja. Okay. Det virkede da. Måske bare lige lidt flere strømskinner. Sådan her. Der har vi en strømskinne. Og den der. Og... her har vi en strømskinne. Sådan der. Så skal vi bare lige have noget redstone. Og det ved jeg ikke, hvor er. Hvordan laver man strømskinne? Det er da mærkeligt. Nå. Men nu har vi i hvert fald gjort det på en vej. Sætter vi minevognen derind. Og døren der. Så kan man tage minevognen. Og så tager man bare afsted. Er der redstone et eller andet sted? Der er redstone der. Det gør, at jeg tænker altid lige at mine lidt redstone. Fordi det har vi altså lige brug for. Okay, noget sand her. Og så ned til redstone. Se hvor meget jeg kan nå at få. Og vi fik da lidt redstone. Og sådan der. Så har vi en mine der. Og 25. Det er da ret godt. Kover. Nå ja, det havde jeg lige glemt. Kan man ikke dræbe sig selv med sand egentlig? Hvis man står her. Hov. Ej, det kan man ikke mere. What? Vent lige. Det kan man da sagtens. Ja! Oh shit. Man kan sagtens drukke sig selv i sand. Og den der. Så ser det helt naturligt ud. Ja, det er lige meget. Jeg vil gerne også prøve de her fakkelblomster. Se hvad de gør. Lyser de? Lad os prøve dem om natten. Okay. Cobblestone der. Det er til at cutte. Så har jeg det her, og... hernede, der kan vi bare lige brænde den her. Og... faktisk ikke redstone, vi skal jo lige bruge det. 3. Sådan der, du.
Og så laver vi de her fakler. Sådan der. Bum. Det her, det kan vi også lige brænde. Sådan der. Det var dem her, vi skulle lave. Sådan der. Hvordan er det, man laver en strømskin? Jeg fandt ud af, hvordan man laver power rails, eller strøm rails. Og det er også lige ved at blive nat, så vi lægger os til at sove, og så kan jeg vise jer, hvordan man gør det. Vi skal både bruge dem her, dem her. Okay. Der har vi guld, og der har vi jern. Vi skal bruge begge ting. Strøm. Jeg tror, det var sådan her. Og så sådan en der. Sådan der. Ja, sådan der. Okay. Så ved jeg, hvordan jeg gør det. Okay, og så var det. Var det sådan her? Eller var det omvendt? Oh my god. Sådan der. Var det omvendt? Sådan der. Ja, sådan der. Mangler en til. Ja. Jeg mangler en til. Ej, det var ikke så sjovt. Sådan der. Bum. Ej, det er da rigtigt. Jeg glemte at bruge de her falkeblomster. Det var jo blevet nat. Tjelfe for helvede. Nå, ja. Sådan der. Og sådan der. Så, nu har jeg sat faklerne. Nu burde det virke. Lidt hurtigere, i hvert fald. Okay, måske lige tage noget mad først. En bagt kartoffel. Oh shit. Sådan der. Bum. Og så lad os lige se, om det virker. Okay, en minevogn. Tag den. Der. Bør. Ja. Det går hurtigere. Bum. Og så skal vi også lige have en kiste der. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kister skal jeg lige have. Kister. Det var 3. Ja, det var 3. Hvorfor det er så dårlige jokes? Det var også 3. Og den sidste har vi der. Sådan. Og er det ved at blive nat? Nej, klokken er nok 12 lige nu. Og pinde. De skal deri. Kister har jeg. Min vogn har jeg. Det ser godt ud, det her. Jeg mangler bare lidt flaskeiner. Prøv at se, er det hurtigere?
Jeg tager mine vogne. Ja, det er det. Sådan der. Hvorfor tog jeg ikke på mine vogne herhen? Wow, jeg har faktisk ikke engang lagt mærke til, at der var... Jeg kan ikke huske, hvad det der det hedder. Men... Så kan jeg tage en nether. Eller... Jeg kan tage en nether og nether. Okay. Ui, et æg. Nå. Okay, der begynder at komme mange æg, fordi der kommer mange kyllinger. 3 æg. Hvad? Åh, den der er nødelig lugt. Hvad? Et æg til? Hey, der kom en kylling. Nå. Jeg begynder også at skulle mine den der blok igen. På et tidspunkt. Sådan. Ej, det klør i min hals. Åh, irriterende. Nå, lad os lige sætte kisten først. Der. Hov. Kiste. Uden mine vogn i. Sådan der. Vi skal også lige have det samme i her. Sådan der. Og... så begynder vi. Sådan der. Og... sådan der. Sådan der. Og vi har ægflaskener. Og jeg skal have noget jern. Der er jern der. Der er meget faktisk. Hvad for en? Jeg glæder mig til at komme ind til en af de der øer. Jeg vil rigtig gerne hen til den der ø. Men det skal I jo skrive ned i kommentaren. Så. Men. Så langt så godt. Oh no. Oh no. Der. Der er lidt langt mellemrum, synes jeg. Så der. Så miner vi lige den der. Sådan der. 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 Og der. Sådan der. Der. Og der. Der. Og der. Der. Og der. Sådan der. Det ser godt ud. Så lægger jeg lige resten ind. Og så håber vi på at få noget jern. Mere jern i hvert fald. For det kunne jeg nemlig rigtig godt bruge. Okay, sådan, sådan. Sætter lige kiste der. Med sådan en her i. Bum. Okay. Og så mangler vi bare lige en dør. Det har vi heldigvis. Lige om lidt. Sådan der. Så har vi en dør. Eller så har vi 3 døre. Haha. 3. Forstår den? Haha. Nej, okay. Bum. Det ser meget mærkeligt ud. Sådan. Og... ej. Sådan. Hov.
Sådan der. Så skal vi bare lige ned for enden og sætte en kiste der også. Og fordi jeg også sætter en kiste i enden, det er så, når vi kommer hen her, så kan jeg sætte min minevogn i den her kiste, for eksempel. Okay, og jeg skal også tage noget mad, og det er ved at blive nat, så vi kan snart teste de der fakkelblomster ud. Sådan, og der er mange æg. Og ned for enden her også. Og der kan jeg sætte kisten lige der. Sådan der. Og der. Sådan der. Og hvor mangler jeg ved? Er det... Der mangler jeg at sætte en kiste. Kom så, Tjelfe, skynd dig. Du kan godt nå det. Kom så, Tjelfe. Kom så, Tjelfe. Jo, sådan der. Den kan jeg sidde. Der. Sådan der. Og så kan jeg teste de der fakkelblomster ud. Det gør vi nu, tænker jeg. Jeg mangler meget mad. Jeg tager lige noget mad, og så kan sætte dem. Nu begynder det virkelig at blive nat. Sådan der. Og så kan de sættes. Lyser de? Jeg kan ikke sætte den. Jeg kan sætte den på jord. Okay. Kan jeg ikke lige få en jord? Kan jeg ikke lige få en jord? Hov. Kan jeg ikke lige få en jord? Sådan der. Skal vi se, om de virker? Okay, det gjorde det ikke. Det var da lidt skuffende. Så sætter jeg bare dem herind. Og så lægger jeg mig lige til at sove. Sætter lige tingene på plads, du. Okay. Sådan der. Dem skal jeg lige have lavet om. Det skal jeg lige have lavet om. Det skal jeg lige have lavet om. Og så burde den være der. Nej, hov. Så er det der. Træting. Giver lidt sig selv. Jeg vil kun have de her i den her kiste. Og døren skal nok også lige med. Sådan der. Og bum. Så fik jeg sat sorteret dem og det hele. Den der, og det hele er lukket. Går lige ind og samler, tager æggene. Bum. 6 æg! Holy moly. Nej! Sorry to say, men... Så skal vi se, hvor langt du falder. Kom så, kylling. Jeg har din baby lige i hånden. Vil du have den i hovedet? Nej. Jeg ramte den med sin baby. Kom så. Det var måske den første, jeg kastede, der havde været nok ved en kylling i. Ja, den flyver stadig. Der forsvandt den. Jeg synes, vi nåede langt. Det synes jeg altså. Så jeg vil sige
Tusind tak fordi I så med.